Hej og velkommen til den her video. I dag, der vil jeg sådan, jeg har sådan, jeg skal faktisk snart i seng, tror jeg, men sådan, jeg har været til Halloween i dag, eller det er sådan 31. Sådan. Jeg skal først ud trick or treat, eller slikkerbladet i morgen, fordi det er der, hvor vi holder det i, jeg ved ikke, om jeg skal sige, jeg lader bare være at sige det. I hvert fald sådan ved siden af min skole. Det er en meget lille by, og jeg ville i hvert fald gerne holde mine veninder, eller sådan noget for rul. Altså, jeg går til rulleskøjter, ja. Så, men sådan lige nu, så keder jeg mig, og den ene af mine nightfald, og jeg havde de her French tip. Jeg synes, de er i hvert fald rigtig godt. Så tænkte jeg også på, så de her, altså, hvor der er sådan nogle med sådan et her på, og med dem her, sådan lidt, og sådan nogle French tip. Og i morgen tænkte jeg på, om jeg faktisk skulle sådan, der er kun 2 slags negle i neglesættet. Der er sådan et her neglesæt, og sådan de her 2. Og jeg skulle tage på til Halloween i morgen, eller jeg bare skulle holde det her. Altså det holdt jeg på, det ved jeg ikke helt. Jeg tror, jeg tager hjem af på. Ellers skulle jeg også bare, jeg havde købt sådan her. Det er sådan en machine. Der. Okay. Hvis den kan jeg sætte på. Det tænker jeg ikke, fordi dem her har jeg også købt for sin, og også de andre, jeg viste. Men mit hår, det var helt fedtet, og jeg skal bade snart. Det har jeg ikke tid til lige nu. Ej, det er fredag i morgen. Ej, hvor nice. Eller var den her hurtig. Jeg var den her. Men ja, så det er i hvert fald noget, jeg laver lige nu. I den her video, så tænker jeg bare sådan lidt taler. Jeg tror, den bliver meget kort. Det er sikkert min første, men who cares? Ej, det var ikke rigtig lige nu. Forresten, please noget i kommentaren. Nå ja, jeg har ikke sagt mere for det, men who cares? Giv mig nogle videoidéer. Og min kusine, hun giver mig rigtig mange med. Men ja. Måske laver jeg nogle videoer med min veninde i morgen eller sådan noget. Men ja. Lige nu ved jeg ikke helt, hvad jeg skal lave, så ja. Jeg tænker på at sådan se lidt Twilight. Jeg tænker bare at se det her. Ja, jeg gør lige klar. Og jeg lige sådan gør klar, så ligger jeg så der, og så ser jeg sådan imens jeg lidt random ting. I hvert fald sådan her sidder jeg i hvert fald der. Det. Nu tænker jeg bare at se Twilight og sådan lidt vandet tilbage, nu er jeg ikke mere. Ja. Så jeg kan desværre ikke lave mere sådan videoagtigt, fordi at jeg skal til i seng, og sådan klokken er mange, og jeg vil også gerne lige se noget og fokusere mere på det. Jeg skal i skole, og det er Halloween i morgen. I hvert fald for os, jeg ved ikke, at der var Halloween for jer i dag, så jeg kan desværre ikke lave mere. Men jeg laver sikkert en part 2, eller sikkert bare en anden vlog, hvor jeg sådan viser hvad sådan what in a day, eller et eller andet random ting, sådan, hvor jeg sådan, ja, gør det. Min negle, den falder af. Men ja, det tænker jeg nemlig at gøre, og så vil jeg bare lige sige sådan
Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kunne sådan lide den. Jeg tror bare, den var meget kedelig. Meget stille, men det er fordi, jeg ikke helt har nogen sådan planer herinde sådan til at kunne lave. Og jeg er meget urolig lige nu, derfor jeg sådan bevæger mig. Og så, jeg har faktisk også været til klubaften i dag. Det er sådan noget, vi har på vores skole. Og så min yndlingspædagog, Mads, han havde sit barn med. Og sådan, Matteo, han var bare virkelig sød. Og så sådan legede vi med ham. Først så sagde han til mig, at vi sådan sad og byggede lidt med Lego, om vi kunne gå om på. Og så sagde han ja på noget. Og så, jeg tror, det var okay, men sådan, og så gik vi om på og sådan legede. Han var bare, ja, han var meget sød. Men ja, det var lige noget, jeg havde lavet i dag, som jeg lige har lyst til at dele med jer. Det har i hvert fald været en god dag, synes jeg selv. Jeg håber, at I derude har haft en god dag. Der er sikkert også nogle af mine venner, der ser den her video, som har været til den fest, eller klubaften-fest. Men ja, men håber I har nydt den her video, og ja. Men hej, og vi ses på et andet tidspunkt. Måske det her part 1, måske part 2, måske det er bare en video eller en vlog, bare lige sådan 5 minutter eller noget. Men den bliver i hvert fald meget kort. Men hej.